Val. Så slår du ham bare lige ihjel foran mig. Ja, det kan jeg ikke forklare, men jeg har ikke set dig. Det kan jeg ikke komme ud af det der. Jeg bliver bare lige færdig med, at der er nogle filer, og så ser Andersen, han dør foran mig. Yes. Ja, og jeg har ikke set dig, før du kom. Jeg, det er ikke Ankær. Jeg stod med ham over i admin.